Formålet med vores øvelse er at undersøge jerns korrosion, og om den korrosion er afhængig af kontakt med andre metaller og salt, som betegnes som natriumklorid. Og det gør vi ved brug af vores rustindikator, som indeholder kalium, hexacyanoferat, og det ser sådan her ud. 3. Og penoptali. Korrosion er en uønsket nedbrydning af metaller, og i jerns tilfælde er det rustdannelse, som ser sådan her ud. Og det kræver, eller for at der kommer den her rustdannelse, så kræver det, at både jern, ilt og vand er til stede. Her ser I vores rustindikator, og den har vi lavet ved 200 ml demineraliseret vand, 1,97 gram kalium, hexacyanoferat og 10 dråber fenolfthalin. Her har vi så vores reagensglas med vores rustindikator, og vi vil nu tjekke, om den virker, når vi blander den med noget jernsulfat, for så burde den meget gerne reagere med jern 2-ionerne og blive blå. Så vi hælder. Og vi kan tydeligt se, at vi får den flotte blå farve hele vejen ned igennem her. Hvis vi så lige tager en rørpind og siger, så har vi den flotte blå farve. I dette reagensglas med vores rustindikator vil vi blande natriumhydroxid i, og vi regner med, at OH-ionerne vil ændre pH-værdien, og derfor vil farven blive rødlig pink. Og hvis vi lige bruger en rørpind, vi ikke har, så vi bruger pipetten. Måske. Ja, voilà. I kan se en rødlig pink farve. I disse to petriskåle ses nu et jernsøm, et forsinkelsesøm, et jernsøm med kobbertråd og jernsøm med zinkplade. Vi vil derfor nu hælde vores rustindikator ned i, hvorefter vi vil hælde salt oven i den ene af vores petriskål og derefter aflæse resultaterne. Her ser I vores petriskål, efter vi har tilsat noget salt. Og I kan se ved det jernsøm med en zinkplade rundt om, at den er blevet rød og blå ud i enderne, hvor zinkpladen ikke rører jernsømmet. Over i vores jernsøm med kobbertråd kan I se, at den er blevet blå i enderne, hvor kobbertråden ikke har ramt, og kobbertråden ikke har reageret. Og der er også rød ude i enderne af jernsømmet. I vores jernsøm kan I se, at den er blevet blå og rødlig ude i enden. Og i vores forsinkede søm kan I se, at den er blevet blå og rød. Her ser I vores anden skål uden salt, og der er ikke sket så meget. Hvis vi starter med at kigge på jernsømmet med en forsinket plade, hvor vi ser den meget rødlige farve, det er fordi, at både zink og jern vil blive oxideret, og vi får derfor mange OH- og pH'en vil derfor ændres gevaldigt, så vi ser den rødlige farve. Det blå fremkommer dog kun i enderne. Det skyldes, at den blå farve kun vil komme ved reaktion med jernionerne, hvilket vi sjovt nok kun får for jern og ikke for zink. Hvis vi så går op til jernsømmet med kobbertråden, så vil vi også kunne se reaktion ud i enderne, fordi at det kun reagerer med jern. Vi får både jernionerne og OH-. Kobbertråden vil ikke reagere, da den ligger meget højere på spændingsrækken, og derfor er svært at få en reaktion ud af. Hvis vi så går over til jernsømmet, så får vi både den blå og den rødlige farve, da vi både får jernionerne og OH-. Og hvis vi så tager det forsinkede søm, så kan vi så se, at vi regner med, at zinken er forsvundet ret hurtigt, da det er et meget lille, tyndt lag, så vi derfor hurtigt kommer ind til jernen, så vi har hurtigt fået jernionerne frem, som giver den blå farve, og vi har også den rødlige farve, da OH- også er fremkommet.
Grunden til, at den petriskål, hvor vi har hældt salt ud over, reagerer hurtigere end den petriskål, hvor vi ikke har tilsat salt, er fordi, at salten påvirker elektronerne og får dem til at bevæge sig hurtigere. Zinks påvirkning af, hvordan jern det ruster, det kan rent faktisk gøre, så det ruster langsommere. Da zink er mere villig til at afgive sine elektroner, og ilten i vandet vil derfor hellere reagere med zink end med jern, fordi det bare vil have de der elektroner. Men hvis vi så tager kobber i stedet for, så er det mindre villig til at afgive sine elektroner. Derfor vil ilten hellere reagere med jernen, så kobber lader det bare reagere, som du vil, og det er bare jernens elektroner bliver taget, mens zink det gør sådan så, at jern måske mere får lov til at beholde sine elektroner, da at det tager zinks elektroner i stedet for. Meningen med forsinket søm er, at zinklaget skal oxideres, før jernen oxideres. Det vil sige, at den lægger et beskyttende lag for jernen. Men i vores forsøg har reaktionen ligesom taget ret hurtigt, så derfor kan man sige, at det ikke har været så beskyttende lag, og der nok skulle have været et tykkere lag.